Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til en FIFA 19 video på kanalen. Ikke bare en FIFA 19 video, en FIFA video. Vi burde ikke kun fejre, at det her er en FIFA 19 video, vi burde fejre, at det her rent faktisk er en FIFA video på min kanal. Hvem skulle have troet, Krause FIFA uploader FIFA? Kunne næsten så godt ændre navn til Krause OSM. Anyways, jeg er altså back, og det skal altså siges, jeg har købt forbestil FIFA 19, derfor har jeg det 3 dage før, og jeg har faktisk aldrig, eller jo, selvfølgelig har jeg førhen, men ikke i rigtig, rigtig lang tid, haft så meget hype for FIFA, som jeg har nu. Altså, det er helt vildt. Jeg har så meget lyst til bare at spille, bare lave videoer, åbne packs, alt. Jeg synes virkelig alt, den hype, der har været omkring det, har virkelig fået mig med på bølgen også, og det er derfor, jeg rent faktisk prøver at lave det, hvad kan man sige, comeback til YouTube. Også fordi jeg begynder at snakke med JK og Matt og Pinch igen, og nej, vi hader ikke hinanden. Ja, okay, jeg kunne faktisk lidt en kønt. Men udover det. Så jeg tænkte altså, hvilken anden bedre måde at lægge året ud på, end at lave en pack opening med 4.604 points. Jeg har ikke købt 12.000, ligesom Opinji og nogle af de andre har, fordi jeg har bare ikke nogen penge. Altså for helvede, prøv at se mit hår, ikke? Det var meningen, jeg skulle have været klippet. Min mor havde overført mig penge, til jeg kunne blive klippet. Hvad vælger jeg at gøre? Brug penge på FIFA points. I hvert fald, jeg synes bare, vi skal lægge ud med det samme. Lad os åbne den allerførste pack for FIFA points nogensinde i FIFA 19. Og næsten faktisk, jeg tror faktisk ikke engang, jeg åbnede en eneste pack for FIFA points i FIFA 18. Sådan, jeg kan ikke engang huske, om jeg nogensinde købte FIFA points i FIFA 18. Måske har jeg gjort sådan 1-2, måske 3 gange for at lave draft eller sådan noget lidt værd. Men lad os ikke rigtigt. Oh well, også en shit pack til at starte med. Og det er nok også grunden til, at jeg ikke rigtig brugt så mange penge på, på points i FIFA 18, fordi det er bare waste of money. Men altså, oh well. Altså, jeg plejer altid som udgangspunkt at gemme alt i klubben. I hvert fald alle spillere, alle kontrakter, alle fitness, alle, hvad hedder det, chemistry kort, eller chemistry styles. Og så selvfølgelig kvistet sådan noget som det her. Jeg har også lige sendt ham der Wagner til transferen, for det kan være, han går for noget. Han er trods alt Premier League træner. Ellers så gemmer jeg sådan set bare resten i klubben. Jeg elsker det her nye system, og man skal lige vente sig til det nye pack-system med, hvem du kviksvælger, hvem du sælger transfersten osv. Men jeg tror virkelig, så snart man ligesom får det ind i fingrene, så tror jeg faktisk, det kører virkelig, virkelig smooth. Så ellers, næste pack, lad os se. Det mindste, måske et board. Ingen gang en rare spiller. Vi har ikke fået en rare spiller endnu. Lad os se, hvad det bliver. Kan vi få en rare spiller den her gang? Vi kan få en rare spiller. Let's go. Her er bare shit. Rådet bliver det til her. Igen en rare. Venstreback, det er Tagliafico fra Ajax. Er faktisk en decent spiller. Hans kort er faktisk også rigtig decent her i spillet. Hvor vi får en spiller med 81-83 vurdering. Okay. Oh wow. Vent, er det bare sådan noget, man bare kan? Okay, jeg troede, at hvis man fik de her kort, så ville det være lånespillere. Altså, det er ligesom sådan, du fik en eller anden, og du kunne lige få en anden lånespiller mellem 81-83. Men okay, du får den lidt spilleren. Okay, wow. Spørgsmålet er, om han er tradable eller untradable, men i hvert fald, jeg tænker bare, at vi tager Candreva, højst rated, eller ikke højst rated, hvad hedder det, rare spiller. Så I guess I'll take it, and let's move on. Vi har fået 2 rare spillere i træk nu, det er okay. Kunne være fedt med lidt boards måske, eller en 75 rated non-rare målmand fra West Bromwich. Vi prøver igen. Bliver en rare igen den her gang. Højreback, Arsenal, Bellerin. Det er faktisk decent. Højreback, Premier League, spansk. Spiller selvfølgelig Arsenal også. Ikke at det skulle gøre ham til nogen specielt gode spiller. 93 Pacers, altså ja, jeg kunne sgu egentlig godt forestille mig, at han ville gå for noget. Kan man ikke compare price? Skal vi lige se. Okay, 7,5k faktisk. Ikke dårligt. Ikke dårligt, der var budt 7,5k i hvert fald, så det er jo cirka det, han går for. Men hvad? I'll take it. Jeg ved, hvad tricket er nu. Nosepack. Fordi det var jo altid det, man gjorde dengang, og det virkede jo 10-10 gange, når du lavede nosepacks, selvfølgelig. Du fik altid noget godt af nosepacks, altså. Man fik basically Zlatan hver gang, man brugte nosepacks, altså. Det er bare en given. Oh, vi får! Oh, lul! Lul! Hey, okay! I'll take it! Det er Pepe! Lel! Okay, som jeg sagde, nosepack! Every time! Ved du hvad, det var faktisk virkelig lækkert, det der. Decent pack, altså. Så han spiller i en okay liga. 4 stjerner skills, højre midt. Faktisk virkelig decent stats. Ser faktisk ud til at være virkelig godt kort. Jeg kan dog ikke forestille mig, at han måske gik for så meget, men måske en lille smule. Skal vi se. Ah, 15k. Virkelig ikke mand 15. Virkelig ikke mand 11k. Damn, okay, så han er faktisk næsten bare discard. Oh well, altså jeg ser ham til transferlisten alligevel. Jeg havde måske håbet på bare en lille bitte smule mere. Når han så selv var sådan, okay, måske sådan 20k eller sådan noget. Men hvad der var, I'll take it stadigvæk. Plus
Nu har jeg en titel til videoen. Nå, jamen det var da egentlig fint. Hvad så med en... lad os bare prøve en skip hack. Lad os bare prøve lidt forskellige ting nu her. Vi trykker skip. Og vi får altså... ikke en skid. Så det var nok ret godt at trykke skip, fordi det havde været spild af min tid at sætte sig på det der. Hvad er der ellers af packs? Jeg har lyst til at sige no look discard. Men jeg gider ikke blive ked af det. Ah, fuck it, vi gør det. Gå ind og køber pakken. Jeg går lige væk fra OB, eller fra, ikke fra OB, jeg går lige væk fra Elgato på min computer, så jeg ikke kan sidde og kigge der. Og vi åbner. Og jeg kigger væk. A few moments later. Oh shit, hvordan er det med en kviksælger nu? Oh damn. Jeg laver en no-look discard pack, men jeg ved fandme ikke, hvordan jeg kviksælger alle sammen, fordi det er jo ikke bare at trykke det, der man gjorde før. Oh damn, når jeg er nødt til at kigge så. Well, that was a fucking, that was shit. Okay, det var så godt, at jeg ikke fik noget godt alligevel, for det havde sådan ligesom ødelagt hele pointen med det. Så okay, det man gør, det er, at man skal trykke L2, flytte alle til kviksæl. Og så trykker man bekræftkort og kryds. I got it. Og af den grund synes jeg, vi skal prøve igen. Vi sidder bare og venter på, at pakken er åbnet. Jeg giver det lige sådan et par sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Og vi trykker kryds. Og jeg ved ikke, hvor lang tid den er om at gå derned på dernede, så vi giver det lige. Det handler lige om at give det lidt tid nu i hvert fald. Så trykker vi på, hvad var det? L2. Og så trykker vi R2 og kryds. Boom! We did it! Okay, jeg håber ikke, jeg fik noget godt. Anyways, vi hopper videre til en til, selvfølgelig, vi kører bare videre på nu. Lad os se, hvad det bliver. Ikke noget bort. Brasiliansk centerback, det var ret shit. I mean, nosepack virkede før. Altid nosepack igen. Altid til det. Vi går op. Kryds. Fik en indenform sidste gang. Altså, altså er rimelig store. Lad os se, hvad der bliver til. Kan vi få en board igen måske? Vi får en rare. Amerikansk kvær med det. Pulisic. Okay. Jeg tror ikke rigtig, han går for så meget, men en rigtig hyped spiller. En, som rigtig mange kender til. Specielt amerikanere. Jeg ved ikke, altså, det kan være, at han går for måske lige et par tusind coins eller sådan noget. Han sælger i det mindste, kan vi se, for 950, så... Nej, det er stadig shit. Så vi er... Godt og grundigt, vi er lige nu nået under halvvejs, eller over halvvejs hedder det så igennem FIFA pointsene, som vi har købt. Vi får en board igen, okay. Lad os se, brasiliansk, centerback, PSG, Marquinhos. Jeg havde lige håbet på det, der var Thiago Silva, men Marquinhos, I'll take it, faktisk et virkelig decent, det er faktisk et utroligt godt kort, han har i år. Stadig det, der trækker ham lidt ned, er hans fysik selvfølgelig, men okay. Den Thiago Silva havde været så vigtig at få ind der, men okay, jeg tror stadig, at Marquinhos går for i hvert fald en god pris. Ja, vi kan se, at han sælger, altså i hvert fald en, der har budt 6k på ham der. 5k, 2,5k, altså okay. Så han sælger i hvert fald for cirka de der 6k minimum i hvert fald. Så det er faktisk virkelig decent. I'll take it. Hvis vi får den Thiago Silva der, det havde været sindssygt. Men i hvert fald, altså stadigvæk, jeg tænker, at vi sender ham til transferlisten, og så gemmer vi resten i klubben. Vi kører selvfølgelig bare videre på. Stadig, altså indtil videre faktisk decent pay opening. Altså det kunne selvfølgelig obviously kunne have været meget bedre, men det kunne også have været meget, meget værre. Jeg er faktisk okay tilfreds lige indtil videre. Vi får en utrolig langsom højreback her. Det kunne være fedt, hvis vi lige kunne få bare lige en enkelt til. En okay spiller, så vil jeg faktisk sige, at den her er mere end godkendt, den her pay opening her. Og vi får et board igen. Okay. Decent. Tyskland. Centerback. Bayer Leverkusen. Ja, det er så Jonathan Tarr. Så det er ikke lige så godt. Når du ser Tyskland og Borts, altså så kan det både være utrolig godt, altså vi snakker Kroos, Neuer og sådan noget, der ikke gør. Det kan samtidig også være utrolig shit, som for eksempel Tarr. Altså hans kort er virkelig, virkelig godt. Jeg kunne godt forestille mig, at han gik for, ja, et par k cirka. Så, altså ja, det er vel okay. Jeg ved ikke, om jeg sender ham til transferlisten. Det gør jeg måske lige til at starte med, så må vi se på det til den anden side. En anden ting, jeg også tænker på, det er der en måde at se på, om man får Borts i år? Er der sådan, ligesom, der var det der hak, hvis man fik walkouts i FIFA 17. Sidste år var der den der, du ved, I ved, den der lille Korea, decent kort. Man fik det der lille gnist i siden af pakken sidste år, hvis det var et board der. Så hvad er det egentlig, man skal gøre det på her? For jeg har faktisk ikke lagt mærke til det endnu. Jeg kan ikke se forskellen på pakken, når jeg får board og når jeg ikke får board. Så kan jeg vide, hvad det er.
i år. Så lad os se, hvad det bliver til. Kan vi få endnu et board måske? Nej, det ligner sådan, jeg ved ikke helt sådan, jeg prøver virkelig at sådan, at sådan lige finde ud af, hvad er det? Hvordan er det, man kan se, om det bliver et board? Og jeg kan bare ikke gennemskue det overhovedet, altså. Alright, vi har 1450 4 points tilbage, eller 1300, altså nu efter vi åbner den her pack her. Altså, det er decent, stadig virkelig fint. Lad os se, om vi kan få ikke noget board. Nix. Okay, vi får Martin Skjertel måske. Ja, det er Martin Skjertel, så ikke lige for det bedste. Okay, jeg tænker egentlig bare, at vi begynder at flyve lidt igennem de sidste packs her, så vi ligesom kan få, ligesom lige kan få ikke overstået det, men hvordan skal man sige, sådan lige få kommet igennem det. Vi får en rare igen, argentinsk angriber, og det er Lavezzi. Okay. Lavezzi er tilbage i FIFA, fordi selvfølgelig den kinesiske liga er kommet i FIFA, hvilket jeg synes er fucking fedt, fordi nu har vi også andre spillere som Oscar og Hulk osv. Virkelig, virkelig fint. Hans kort er også decent, men selvfølgelig shit liga, så han går jo ikke rigtig for en skid, kan man sige. Så vi sender ham sådan set bare til klubben. Har ikke engang lyst til rigtig at prøve at sælge ham. Og så kan vi sælge ved resten og hopper videre til næste pack. Og lad os se, hvad det bliver til i den her pack. Kunne vi lige få et board måske? Et lille bitte board? Nej, okay, vi fik Bufarl i stedet for, så man skiftede til Celta Vigo. Okay. Udover det, så fik vi shit, skulle lige til at sige, men vi får faktisk en guldpakke. I'll take it. Imens åbner vi også den her en guldpakke her, det er bare en 5k-pack, så vi får sikkert lidt skidt for det, at jeg laver en nose pack, fordi det kan være, at det lige gør en lille bit smule ved vores luck. Skal vi se, om det bliver til noget? Nej, selvfølgelig. Oh, Fernando Torres. Fernando Torres. Legenden. Chelsea-legenden. Eller nogen måske mener, han er Liverpool-legende og Atletico-legende, men han er faktisk bare en legende generelt. Jeg elsker Fernando Torres. Nu har vi været nået til det punkt, hvor jeg så skal overveje, vil jeg åbne, vil jeg lave drafts, eller vil jeg åbne flere packs? Når vi får sådan noget der, så har jeg i hvert fald ikke lyst til at åbne flere packs. Vi skal se, vi har 850 points tilbage. Jeg tænker, hvis jeg bare giver mig 300 til et enkelt draft, så er det vel egentlig fint. Så lad os åbne ned, til vi har ned til 300. Det tænker jeg sådan set er fint nok. Kan vi lige få en sidste? Kom så med det, yay. Eller ikke. Vi får, Abdul Rahman. Det er ham der, den nye, der har 5-stjerner skills, hvis jeg ikke husker helt forkert. Lad os se. Yep. That's him. Jeg tror ikke rigtigt, han går for noget. Men altså, selvfølgelig er der nok en vis hype om... Nej, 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 han går ikke for en skid. Okay. Kom så, EA. Please. Bare giv os lidt smule godt. Et board måske? Eller en rare målmand. Well, det her bliver altså sidste premium guldpakke, fordi når vi har åbnet den her, så har vi kun 400 points tilbage, og så er jeg nødt til at åbne sådan en pakke her. Så lad os... Ja, yeah, til ære for, at vi rent faktisk fik en inform, da vi lavede en fucking nose pack. Lad os lave endnu en nose pack. Lad os... Gør det. Vi går ned. 4 points. Jeg kan ikke ramme kryds. Jeg kan ramme kryds! Ah, nej. Og vi tror, jeg kryds igen. Hvad med, jeg kan ramme? Okay, sådan der. Skide godt. Kom så, yeah. Kom så. This is it. This is it, yeah. Giv mig det bedste, I har. Kom med det. Okay. Well, that was fucking shit. Nå, vi har så 100 points tilbage, så lad os bare åbne den her en god pakke. Kom med det. Hit me up, yay. Ved du hvad, vi skipper? Fordi YOLO. Og fordi jeg også bare ikke rigtig magt at se på, at vi sidder foran den rare spiller, så ja, yeah, there you go. Så har vi 200 points tilbage, og de 200 points går vi selvfølgelig ind og bruger på et draft. Og den draft, den kommer selvfølgelig også op på kanalen. Men ja, ud over det, så er der sikkert at sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Officielt, I'm back to making videos. Og det er faktisk, det skal siges, det føles fucking fedt. Jeg elsker at sidde og optage sådan noget her. Jeg har haft det mega sjovt bare med at sidde og optage. Jeg glæder mig faktisk til at komme i gang med at redigere. Og jeg håber ikke mindre, at jer, der har set med, også har nydt at se den lige så meget, som jeg har nydt at sidde og optage den i hvert fald. Hvis I eventuelt sidder derude, så ser jeg et video her, og I måske kender nogen, der sådan er lidt sådan, hvad sker der med Krause? Hvorfor oplever den ikke sådan noget der? Eller måske nogen, der har snakket om før i tiden, om at de savnede, at jeg lavede video eller sådan noget der. Så sørg lige for, at I går hen til dem og siger, når I kommer i skole i morgen, det første I gør, hvis I kender en, der sidder og siger Krause, det er, at I lige går hen til ham, eller måske hende, tvivler på det, i hvert fald ham, går hen lige og siger, hey, så du Krauses video i går? Og så siger han, nej, det gjorde jeg ikke. Og så siger du, hey, gå og se den. Eller altså, det styrer sådan set, selvom I vil, men jeg vil sætte rigtig stor pris på det i hvert fald, hvis I vil lige sprede ordet omkring det her, fordi... Jeg tror, jeg har brug for at få skabt lidt hype omkring mig igen. Ja, det kan man i hvert fald godt se på mine views. Men udover det, så er der sikkert at sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Jer, der har set med, det er super fedt. Jeg elsker jer alle sammen virkelig, virkelig højt. Det betyder utrolig meget for mig, at I gider at stadig sidde og følge med på kanalen. Så hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.